Hej Tom, og hjertelig velkommen til en af mine videoer. I dag har min mor med, og vi skal lave en lidt anderledes video, fordi vi skal lave en smoothie channel, og vi har nogle forskellige ting her. Det går ud på, at man trækker et nummer, og hvis det for eksempel er 10, så tager man sådan 10-tallet. Det er for eksempel tyggegummi, eller sådan noget, og så tager man den ned i, og så blander man den til sidst i den der. Så lad os bare begynde. Okay, stik og papir, der starter. Ja. Stik en slags papir nu. Så starter du. Så starter jeg. Okay. Så tager jeg nummer 7. Er vi ude i? Den her kiks. En digestive. Men skal man ikke lige mase den? Jo, er det dig, der gør det? Har du vasket fingre? Lækkert. Tak. Så er det mit her. Okay. Hov, jeg må ikke kigge. Jeg fik den her. Det er nummer 4. Nummer 4. Og det er popcorn. Yay. Alle popcornene? Ja. Ja. Også den, der ryger ved siden af. Hvorfor den skal... Okay. Ja, popcorn. Er der flere? Nej. Og nu ved jeg, nummer 6 herovre. Okay. Ja, så er det mig. Ja. Ja, nummer... Er det 6 eller 9? 9. Det er nummer 9. Og nummer 9, det er... Dem skal du nok også smage. Ja. Det bliver tør smoothie, det der. Det bliver en lidt tør smoothie, den her min. Ja, for dig. Nej, jeg må ikke kigge. Nej, du må ikke kigge. 5. Det er mælk! Yes! Nej, hvor var du heldig der. Åh, der sagde man, hvordan der lyd. Nummer 1. Det er juice. Så det lønner alligevel ikke så tør. Det bliver rigtig godt det her, det kan jeg mærke. Åh, de ser lækker ud. Den ser så lækker ud. Hvad har du? Øj, det er en lille en, den der. Hvad er den? Nummer 2. Yes, jeg fik jordbær. Det er nummer 2. Woo, jeg er bare heldig lige nu. Du er bare heldig. Jeg tror også, at min den bliver rigtig god. Jeg tror, at min den bliver bedre end dig. Ja, det tror jeg faktisk også. Det tror jeg også. Kan jeg trække imens? Ja. Okay. Så trækker jeg imens. Og det er nummer 10. Nummer 10, det er tyggegummi. Så får den også lidt flavor. Ja, så skulle jeg lige sige, at I må meget godt skrive kommentaren, hvad for en, der ser bedst ud, når vi er færdige. Det tror jeg, min gør. Nummer 3. Jeg kan mærke det. Nej, det er chipsene. Nej. Det er dem her. Åh, yes, jeg fik dem her, selvom de er sådan. Jeg ved ikke lige, om de skulle være gode eller dårlige. Men det er sådan nogle her webpås, som der smager sådan meget forskelligt. Nej. Hold lige op. Stop dog. Nå, nu er det spændende. Der er ikke mange tilbage her, ja. Det er nummer 8. Og det nummer 8, det er simpelthen... Er det den her? Nej, det er simpelthen... Ah, yes! Der skal du simpelthen også smage. Åh, mit der ser bare mega lækker ud, og min mor sådan var sådan lidt... Ej, den er lidt... Okay, min den nummer 6. Så fik jeg den. Så fik du chipsene. Mor, jeg tror faktisk, min den bliver rimelig god. Altså, det var på en måde rimelig heldigt, fordi at vi skal jo have noget væske i. Ja. Og mor fik så æblejuice, og jeg fik... Er det mig, fik... der starter med at lave smoothien? Nej, det gør jeg. Det gør du. Okay. Okay, vi kan nu have det vise, hvordan det ser ud nu. Ja. Min den ser bare sådan her ud. Den er sådan nogle chips og sådan her. Og den ser rigtig lækker ud, synes jeg. Så ja. Og min ligner noget fra en nød, ikke? Kan man se det? Det ligner øl. Så er den rimelig klumpet. Nå, jamen... Okay. Er det dig, der kører? Sådan der. Ja. Ej! Der er papir ned. Du har også fået papir. Det behøver du nok ikke at putte i. Trykker du på knappen? Ja, når du er klar. Ja. Ej, jeg er klar. Det er min. Ej, ja, det tør jeg ikke. Kom så. Giv gas. Ui! Det er så langt, at Martina siger færdig. Den er klar. Åh, min er så lækker. What? Det var... Ej.
Okay, jeg hælder selv, mor. Ja, du hælder selv. Det er jo. Værsgo. Jeg kan godt se, den lugter. Puh, nej, shit! Okay, den ser mega lækker ud, jo. Ej, jeg gider jo ikke drikke nummer 4. Der var egentlig bare lidt hurtigt et papir i min. Okay, er vi klar? Ej, den ser... Hvor er det klumpet. Altså, har du ikke set det? Okay, skal jeg trykke igen? Ja. Og det her, det bliver super godt, fordi jeg tror, min dag kommer til at smage godt, og det er mors kommer til at smage. Okay. Er du klar? Bare kør. Min er bare sådan en pinky way. Har man en mulighed for at sige, at man ikke ønsker at drikke det? Ja, men den får du bare ikke. Lige i kommentaren, om det er Mettes eller Sifis. Jeg tror så det bliver min. Okay, jeg beklager mig. Du gør det først. Jeg hørte, der var lidt chipstik. Okay. Okay, så er det mig. Ej, det smagte vir. Jeg siger, den dufter dig en af juice. Jeg tager den. Slugte du det? Det er dejligt. Det er faktisk en smoothie, jeg kan anbefale den her. Er det? Ja, jeg vil sige mysli bar, juice, lille digestive kiks. Ej, så prøv at putte noget af det her i. Ej, tak. Men skal vi ikke sige skål, og så tak for denne gang. Tak fordi jeg måtte være med i din video. Tjus. Tusind tak, fordi I gør sådan en her video. Hvis I vil have flere videoer med min mor, så skriv endelig i kommentaren. Og ja, min mors kop, den kunne anbefales, og min, den kunne godt nok ikke anbefales. Men jeg vil sige, at min stadig ser lækker sted. Men, Så vi ses en bare i min næste video.